vi så i nåleventilen før. Gliderbøsningen her er nøjagtigt den samme, som der sad i den anden ventil. Altså hele det her mekanik er det samme. Det, der er forskel på de her to ting, det er, at den lille bøsning, der sidder her, gliderbøsningen, den er blevet vendt om. Fra at have sekskanten fremad, er den blevet vendt bagud. For det gevind der, det skal vi nu bruge. I stedet for, at det var sat ned i et hus, og nålen arbejdede den vej før, så skal vi omvendt nu have nålen den vej ud. Og den her skal kunne skrues ind i hotrunneren. Der er 14 gange 1 stigning på gevindet, og det her stykke herfra og dertil, det er 8 mm, og ringen er 4. Se, den ring, den kan man putte ned i hullet, når man har lavet boret hul og lavet gevind med en snittap, der er styret. Så behøver man ikke at tænke på, at man skal ned og have et bundhul. Det er der sørget for her, at den bliver lagt ned bagefter. Så man laver hul 12 dybt, skærer gevindet ned 14 gange 1, lægger den her ned i, og skulle man komme til at lave hullet for dybt, jamen så lukker den jo tæt her på fladen. Så lukker den tæt deroppe på fladen. Hvis hullet ikke er dybt nok, jamen så gaber den bare her, men til gengæld, så lukker den mellem de to flader dernede. Så man kan faktisk ikke lave noget forkert. Og glideren, den har en diameter på 6 mm, og der bevæger sig 3 mm. Og lige så snart at plasten kommer og støder den op, der skal jo ingenting til. Den lukker op med fjeden, overbelaster fjeden der, fordi den har et ret stort areal. Og når den først er hernede, så er arealet endnu større til at holde den tilbage. Og så justerer man nålen her med kontoskruer og det hele, ligesom vi gjorde på den anden dyse, ventildyse. Huset, og montere det her, tag en kraftig gaffelnøgle, skru dem i hotrunner, de skal ikke spændes så hårdt, men bare spænd den til. Og skal vi skyde på nogle kilopond, man kan spænde den med, så kan jeg bare sige, spænd med 4 eller 5 kilopond meter. 5, det er 50 newton, ikke? Bare som eksempel. Mere bør det ikke at have. Så det skal ikke overspændes. Det er slet ingen grund til. Fjeden kan man så lægge på, og så kan man lægge den her ind over, og nu kommer det. Den nåleholder, vi har siddende i den her ventil herover, i den der et stykke nåleventil, der har vi 2 kraterskruer på M3 gange 3 mm lange. Men her har vi brug for en skrue, der er lidt længere, så der har vi fjernet den ene og lavet en, der er 6 mm lang, M3, 6 mm lang krater. Og det er kun for at udnytte den her drænagerille til at styre, for nu har vi ikke bruger vi ikke den rille mere, som vi brugte i den anden ventil, hvor drænskruen gik ned og styrede. Det er praktisk og grunde, så bruger vi den her. Sådan. Og så når man har monteret det der, så lægger man bare dem her husene på, når det sidder i hotrunneren. Sådan der. Jeg lægger det ned på bordet. Og så i bagpladen, der er der bare et hul, der er 4 mm større end det her, 2 mm. Fordi når så, at det vokser og trækker den her med over, jamen så passer det lige meget, hvad man gør. Fordi når den er monteret her, når den her ende er monteret, jeg tager lige fjederne af, så er det nemmere at vise det. Så sidder den her inde i hullet og styrer. Og det vil sige, at den trækker huset med. Den sidder lige med her. Så trækker den huset med frem og tilbage. Så skal det bare kunne bevæge sig i bagpladen, ikke? Når nu man monterer det her, jeg vil sætte den på bare for en sikkerheds skyld, så vi ved, hvordan det ser ud. Sådan her. Så skruer man former hotrunnerparten sammen, og så inden man spænder for hårdt, så tager man lige en sekskantnøgle her om bagved. Det kan være, vi har mange sekskant her. Nå, jeg har en her. Den her, det er bare en 8 mm sekskantnøgle. Så har man lov at dreje den rille nedad, den der fordrejende skyld, så det render den vej ned. Ned, lodret ned, ikke? Og det kan man gøre, når man har spændt, for den her, den fjeder lidt, så det sidder i klemmen, for det fjederen er der. Så skruer man bare fortsat til. Den skal nok selv finde på plads. Der er ikke noget med, at den skal sidde meget nøjagtigt. Den skal nok selv finde, hvor den skal hen. Skruer man den bare til. Og det er en nem måde at servicere sådan en på. Man piller bagpladen af, så rasler det løs med sammen. Det kan aldrig sidde fast. Det bliver skubbet af simpelthen. Og så hæver man den af her og kigger. Se om det kører, som det skal. Det gør det. Der er ikke noget i vejen. Renser det, hvis det skal renses. Det er nemt at rense det her. En lille flamme, og så forsigtigt med en lille flamme, og så blæser det rent, ikke?
mens det er varmt. For hotrunneren kan nok ikke varme den op hele vejen ud. Det finder man ud af. Jamen, det var bare for at fortælle over det der ekstremsystemet, hvor man bruger stort set ligesom et Lego-byggesæt, eller Meccano-stumper. Det har jeg jo leget med som dreng, så derfor så er jeg vant til at konstruere i det. Så det er gået videre i mit liv, og vi holder 50 års jubilæum i 2012, med at vi har lavet varmekanalsystemer, med så efterfølgende udvikling gennem mange år, hele tiden fornyet udvikling. Og vi har selvfølgelig et meget stort program med luftventiler til mange emnesformer, også luftventiler i forskellige størrelser til et emnesform. Og vi har flydedyser, vi har flade dyser med varmespiral, der er lige til at skrue ind i værktøjet, men den her er nem at korte af, og en fornuftig løsning, der varmer op indenfra. Så vi siger tak for det, at I har tid til at se os på film. Tak for i dag.